begynder vi den farfulde rejse på vej ned til stranden. Ja. Frederik er rejseleder. Og der er lærlingerne. Vi skal gå over 70.000 kilometer forbi tanks og isbjerge. Det bliver hårdt. Rigtig hårdt. Men vi skal altså den her vej. Farvel. Et meget interessant sted. Det er nogen, der bor derinde. De er sindssyge. De har lige i haven. Vi må videre. Løb! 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 Ja, vi går i landsiden, så vi bliver skudt ned. I det der hus derovre, de slår menneskerne ihjel, og så begraver dem i haven. Løb! Det er det her, der og det er det med pulveriserede skeletter. Og der ligger lige der. Ja. Nu kommer vi ud af den sindssyge by i Saxi. Vi må hellere løbe ud af den. Sindssyge by i Saxi. Det der er min ven, Mike. Vi har opdateret, at der er nogle hætteklædte mænd efter os. Det er meget interessant for. Det er drøm! Løb! Han løber! Han løber efter os! Der er biler, jeg ved ikke hvad. Han er med! Vi kommer længere. Han blev angrebet af mig. Han kom med et fuldstændig uventet angreb! Hjælp! Han løber videre! Der er en kort rejse. Vi er på vej ned af den meget lange vej. Ham, den uhyggelige mand. Ham slog vi ned. Så vi har fået vores mand tilbage. Vi har næsten ikke mere strøm. Vi skal altså nå den her rejse. Hvis det slutter nu, er vi så kommet ned ad den meget lange vej. Og vi har så fundet ud af, at der bor mennesker her. Det var interessant. De døde mennesker. Ja, de går til at døde. Der ligger en sump med døde mennesker i. Nej, jeg kan ikke klare det mere. Næsten ikke mere strøm på vores meget interessante kamera. Så ja, vi vender først tilbage, når vi kommer ned til det døde hav. Målet er målet. Ja, det var faktisk det, vi prøvede at finde sidste år. Men der var jeg den eneste overlevende. Nu prøver jeg så igen, og jeg er ret sikker på, at jeg er meget tæt på målet. De døde hælder deres tis ud på vejene, som jeg også har nævnt før. Der er sindssygt glat, og der er sindssygt koldt. Jeg vender tilbage til det døde hav, hvor alt er dødt. Døde fisk, døde mennesker og søuhyrer. Jeg kan se det! De ligger der! Aston Phillips, jeg har gjort det! Ja, sådan! Jeg kommer til at tjene millioner af penge! Ja, for helvede det sejt! Ja! Se det! Se hvor smukt det er! Dødens hav! Det er mig, Aston Phillips, og hans fantastiske team, Mike, og ham der, og så er ham den lille også, og mit fantastiske team, jeg elsker dem, og så er der selvfølgelig også lige Daniel, ham der derovre. Jeg hedder Tobias! Han er pænt. Jeg vender tilbage, når jeg når helt dødens hav. Vi skal se det! Vi skal se det! Hvad? Det er løgn! Det er vildt! Ja! Dødens hav! Hvis du bliver røget af det, så dør du! Dødens anker! Daniel, hold kameraet! Hold det! Dødens anker! Det er præcis! Det er sådan rør! Hvad er det, der gør? Helvede, mand! Til sidst er det sådan rør! Det er sådan rør det! Så dør man! Dødens skrig! Vi
Det var så vildt. Vi ses på en anden rejse.